Hvad er det så, du laver nu, Jose? Jamen nu, der tegner jeg bare lige sådan omridset og finder ud af, hvor jeg vil have min skygge hen ad, inden jeg ligger tuschstregerne sådan. Sådan lige for at få figuren på plads og få spillet med. Kompositionen og det hele sådan.